Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal vi lave, hvad vil du helst? Okay, vi starter med en lidt nem en. Enten så kan I vælge at slikke på Eddies ører, og Eddie din hund. Eller I kan gå ud i haven og råbe, jeg elsker min mor, så alle kan høre det. Okay, hvad vælger I? Jeg vælger, jeg elsker min mor. Det gør jeg også. Okay, skal vi gøre det? Ja. Jeg elsker min mor! Du var heldig, der var naboer. Okay, er I klar? Ja. Ja, den er lidt akavet. Nummer 1, det er, enten skal I smage på Niels' øl. Kommer ikke til at ske. Og han siger, den er sur. Ellers så skal I sige her på YouTube, hvad for en dreng I godt kan lide, og I synes er sød. Okay. Så alle ved det. Men jeg synes ikke, der er nogen, der er søde. Det Nej. vil jeg heller ikke. Det kan man ikke. I skal sige en eller anden sådan. Okay. Er det det, du vælger? Ja. Okay. Den, jeg synes, der er mest sød, altså ikke sådan lækker sød, men sød, det er Markus. Markus fra din klasse? Ja. Okay, Lili? Jeg synes, det er en, der hedder Liam. Liam, er han lækker? Nej. Okay, er I klar til en, der er lidt ulækker? Enten så skal I stikke en finger ind i Max's øre. Ja. Eller så skal I spise en helt skefuld af dressing eller remoulade. Altså, jeg har ikke lyst til nogen af delene, men så vælger jeg den med en helt skiffel dressing. Hvad vælger du? Skiffel dressing. Okay, det blev ketchup. Nu skal jeg lige se og være sikker på, at jeg gør det på... Og så kommer bare sådan en skum. Okay. Vent lige, jeg skal lige kunne se jer begge to. 1, 2, 3, nu. Er det lækkert? Har I fortrudt jeres valg? Nej. Okay, godt. Okay, den næste ting er, enten så skal I løbe rundt om huset 2 gange, eller så skal I sige til Elias, at de synes, han er lækker. Og I må ikke grine. I skal sådan, ligesom I mener det-agtigt. Jeg løber rundt om huset. Jeg løber rundt om huset. Okay. Ja, hvad så? Okay, nu skal vi løbe rundt om huset. Okay, er I klar? Ja. 1, 2, 3, nu! Og vi fandt lige ud af, at man kunne ikke løbe hele vejen rundt, så de løber halvvejs rundt, og så løber de tilbage, og det gør de 2 gange. Og hunden er med udenfor. Ja. Godt, du vil gå med ham imens. Okay, de løber meget. Ja, det er godt. Og så rundt her, og så tilbage. Kom så. Prøv lige at se. Nå. Det er bare så sød. Ja. Jeg kan godt Jeg lide vil det. ønske, at jeg havde sådan en hund. Ja, det kan jeg godt forstå. Det er også sjovt med hunden, ikke? Det er hyggeligt. Sådan! Jeg tror, naboerne de tænker, hvad laver de derovre? Var det hårdt? Lidt. Okay. Godt, vi kommer til den sidste opgave. Nu skal jeg lige se, fordi telefonen den gik lige. Det er, enten skal I danse og ryste møs, eller så skal I stå på hænder 2 gange. Okay, jeg vælger at stå på hænder 2 gange. Jeg ryster mos, jeg kan ikke stå på hænder. Okay. Emily, du begynder. Ja. Hvor gør du det henne? Her. Okay. Det er godt, du ikke har noget af det på. Det er godt, det er shorts. Det er lige meget. En gang mere. Ej, det var dårligt. Gik den. Nej, en mere. Godt. Okay, så er det med en tur. Lili har skiftet mening, så hun gør det samme, i stedet for at ryste møs. Ja, så godt. Og så en gang mere. Perfekt. Godt. Hvad for en opgave synes I var den sværeste opgave? Sværeste? Ja. Eller mest ulækker, eller mest nederen opgave? Ingen. Ikke nogen? Jeg synes faktisk nej. Jeg synes ketchup. Okay. Hvad for en af de opgaver, som I ikke har lavet, synes I var den mest nederen, eller ulækker, eller svære? Dem vi ikke har lavet. Dem I ikke valgte? Det var godt, fordi jeg skulle ikke smage Niels øl. Nej, Okay, det synes øl. jeg heller ikke. Nej, okay. Og hvad for en opgave synes I så var sjovest, eller nemmest, eller sådan? Nemmest. Stå på hænder. Ja, det sjovest stå på hænder, og nemmest at spise ketchup. Det var meget nemt. Okay. Jeg synes løbe rundt om hus. Ja, det er også nemt. Tak fordi I så med.
Hvis I har følget os, så kan vi lave måske en ny video.